Goddag. Som sagt så hedder jeg Per Mejland, og jeg vil faktisk hoppe ud og blive meget mere konkret end noget, vi hørte før. Jeg vil fortælle noget om, hvordan jeg underviser rent marinbiologisk. Jeg startede marinbiologisk gymnasium, kan man sige, på Rødekøb Gymnasium i Vejle. Og det vil jeg fortælle om, hvordan jeg gør, og hvordan jeg får det til at passe ind i undervisningen. Og så har jeg også lige til sidst et bud på en mulig løsning på, hvordan vi får mere marinbiologi ind i undervisningen, sådan på national plan. Jeg vil fortælle lige lidt omkring marin undervisning generelt, sådan at status er for det, som jeg ser det, altså sådan rent fra gymnasiernes side, og så sådan rundt i landet. Så vil jeg fortælle en lille smule om min maringruppe, som jeg har startet op, som er frivillig undervisning for en gruppe af elever, der er marinbiologisk interesseret på gymnasiet. Og så vil jeg fortælle en lille smule omkring et samarbejde, jeg har sammen med to andre gymnasier. Et, der ligger i Lysekilde, som er et marinbiologisk gymnasium der, og så et gymnasium, der ligger i Frøya, som også er en videregående skole, som svarer til vores gymnasium, som også er marinbiologisk funderet. Og så en lille smule omkring udstyr, at man skal bruge til det. Og så det aller sidste, jeg vil snakke om, det er marinbiologi.dk, som er et nyt projekt, jeg gerne vil starte omkring, som skal være en undervisningsplatform omkring marinbiologi. Og det er noget af det, som jeg godt vil pege på, måske kan være en løsning til at få mere marinbiologi ind i undervisningen. Lige ganske kort omkring mig, og hvorfor jeg kan lave det her. Jeg er specielt uddannet i marinbiologi fra Aarhus Universitet, har lavet specielt omkring makroalger og har erhvervsdykker og dykket i forbindelse med det. Og så har jeg arbejdet på Kattegat-centret i en del år. Har arbejdet med marin naturovervågning. Og så er jeg også uddannet dykkerinstruktør. Det er også en lille væsentlig pointe, når man skal lave noget af det her. Man har en eller anden dykkeuddannelse, så man kan håndtere elever i landet. Hvis vi lige kigger på, hvor foregår marinbiologi-uddannelsen nu, eller hvor er den henne, så har i gymnasiet, der har vi marinbiologi i den normale biologiundervisning fra C til A-niveau, hvis underviseren vælger det. Men det er så muligt i virkeligheden at vælge det. Det er, jeg viser lige en udgave af skole, læreplan lidt. Men så har vi også vores skoletjenester rundt omkring på akvarierne. Michael er med her også, han har været med i en af mit projekter omkring naturovervågning blandt andet. Og der foregår rigtig meget god undervisning, og i hvert fald tilbud på skoletjenesterne på akvarierne omkring det der. Så er der mit gymnasium, som er marinbiologisk gymnasium. Og så starter CPH Vest også op, kan jeg høre her til næste år formentlig også. Så der kommer også yderligere et gymnasium med marinbiologisk sigte. Hvis vi ganske kort kigger på læreplanerne, for at se, hvad er det, der er arbejdet med her. Så har jeg lige taget en udpluk af det. Biologi C, kan I se her, der står der omkring økologi. Skal indgå, det er kernestoffet her, det er taget ud fra, at det skal indgå med udgangspunkt i et konkret økosystem, og med fokus på forskellige organismer, tilpasninger og deres livsytringer osv. Jeg kan se, når man kommer på biologi B og A, så skal man ud og undersøge et bestemt økosystem. Og det er op til underviserne at vælge det her økosystem. Som vi vil komme ind på senere, så er nogle af mine idéer med det her marinbiologi.dk en af de ting, der skal gøre, at det bliver nemmere for underviserne at vælge marinbiologi som et emne, som det økosystem er nu til at op og vælge undervisere. Jeg har kørt nogle forskellige projekter allerede. Jeg har kørt et naturovervågningsprojekt med de danske som marine skoletjenester, og så lige ACTA, det var så ferskvand. Og det har sådan kort fortalt gået ud på, at vi har taget sådan nogle af de her Novana-programmer, man har med de her naturovervågningsprogrammer, der ligger for det marine område. Der ligger en ganske udmærket beskrivelse af metoder, hvordan man undersøger alle forskellige ting. Der har de forskellige skoletjenester så taget fat i noget, der har været aktuelt for jeres område.
og udarbejde det som lave det om til noget, der er anvendeligt for gymnasieelever. Og der for noget skoletjeneste, der kan du så komme ud og besøge dem, og så lave sådan et stykke naturrumsarbejde. Og det eleverne så laver, indgår jo så i en del af naturrummet, og så holder man simpelthen laver som eller dataserie på bestemte lokationer, så kan man sige, at man er med til at øge den her viden på det her område. Det jeg selv laver, jeg arbejder jo i Vejlefjord for Rødby Gymnasium, som ligger i Vejle. Vi kigger på ålegræssets udbredning og laver sådan nogle dækningsgrader blandt andet, og så kigger vi på husninger og laver nogle undersøgelser husninger for at kigge på, om det er hormonforstyrret, og hvad kønsfordelingen er. Og der har vi sådan flere lokaliteter, hvor vi kan se, at jo tættere man ligger på byspildevand for eksempel, som det i hvert fald ser ud lige nu, jo større er andelen af hyderne i de her husninger. Og det er der en frygtelig masse arbejder, der ligger bag ved det for at gøre sådan, at eleverne bliver i stand til at gøre det. Datasætninger og tage billeder af muslimerne og arbejde i store gule ark, så alle eleverne, når de sidder og arbejder, kan skrive data ind, når man laver de her temaundervisninger. Så der ligger en hel masse bag ved det, men det er faktisk lykkes og kan lave noget brugbart. Og i den sammenhæng laver vi også et samarbejde med Syddansk Universitet, som laver noget med hormonforstyrrede stoffer på muslimer også. Så vi laver faktisk også prøver sådan hele året rundt og kigger på at lave noget med noget kønscyklus, hvordan er det på gummisene, sådan hele året rundt. Så er det nye projekter, som lige begynder at starte op, det er så et nordisk samarbejde med de 2 andre gymnasier her, hvor jeg så har fået nogle penge fra Nordpus til at lave et samarbejde sammen med dem. Det betyder, at over de næste 3 år, der skal vi så arrangere forskellige besøg hos hinanden, og her i uge 43 er jeg så heldig, at jeg kan tage min Rødby Marin, hun elever Bessie Frøja, og besøge dem, og der skal vi kigge på hvordan høstningen af makroalger på sten, det høster med sådan nogle spulemaskiner, og se hvordan påvirker det biodiversiteten, og hvor lang tid går der for sådan en tankskub, der bliver tilbage til normal biodiversitet. Det er faktisk nogle undersøgelser, eleverne skal lave for at lave, så de skal i vandet og lave sådan noget den stil. Og Frøja, det er sådan ret nyt, de starter op med det her marinbiologiske projekt, ligesom jeg har været i gang så 4 år. Lysekilde, det er et gymnasium, der ligger i Sverige, Lysekilde, som har en anden tilgang til det, som har været i gang i længere tid, og de har sådan noget, de kalder en spidsudvikling, og de tiltrækker så elever til den marinbiologiske uddannelse fra hele Sverige. Og så er det sådan et norsk gymnasium, der har det. Så en anden ting, jeg typisk også laver, det er Naturvidenskabsfestival, som er, hvor jeg har fået lidt penge til at lave lidt ekstra for i uge 30, så jeg har lige lavet her i sidste uge. Og mit næste projekt, som jeg snakker om det sidste, er marinbiologi.dk. Jeg har allerede lige fortalt lidt omkring det her med, hvad marinbiologi laver. Vi laver naturrådning på de her forskellige ting her. Vi må også næringsstoffer som basis. Så kan jeg sige det andet, jeg for eksempel gør med mine marinbiologi-elever. Det er også, at de hjælper faktisk også med formidling. Når jeg er ude og lave arrangement, som der var haft Naturskab, som Dansk Naturvidenskabsfestival har lavet, og der har vi så lavet et arrangement med Tirsbæk Stenrev, hvor de så har formidlet om det her stenrev, vi har fået sammen med kommunen, har lagt sten ud, og så følger vi det, hvordan er silvervæksten på det. Så der har vi så lavet et arrangement til Naturskab, hvor alle kan komme ud og prøve at slå op og kigge på det her sten, og det hjælper mine elever til tid. Og så fungerer de som undervisningsassistance til, når jeg laver de her store projekter, f.eks. det her husningsundersøgelse, så hjælper marinegruppen alle de andre biologi-elever på gymnasiet, når vi sådan kører sådan en temaundervisning i en uge, så booker jeg sådan en hel uge ud, og så kommer alle biologiholdene på gymnasiet ind, som bare har ganske almindelig biologi, og så skal de med ud og lave til husningsundersøgelser, og det hjælper mine marine-elever så med at kanalisere. Jeg har lige et billede her, eller en lille film omkring fra Hav og Mad. Jeg tror, jeg venter med at vise den nu, men jeg har en lille film her, som hvor man kan se, hvor vi samlede med eleverne. Det var det projekt, jeg lavede det sidste uge. Og der kommer det her ind på, der er jo altid det her problem, som vi har, når vi underviser, Katrin må også lidt ind på det. Hvad betyder det her hav, marinbiologi for mig?
det kan eleverne ikke altid se. De fokuserer bare meget på sådan, men også handler omkring noget fysiologi og noget, der handler om kroppen og ting og sager. Hvorfor skal vi ud og kigge på havet her? Der har jeg så tænkt det her hav-mad-projekt, som jeg har kørt i efteråret for mine elever her. Prøve at koble økologiundervisning til mad og til fløjtelsen, og prøve at kigge på, at vi kan faktisk tage ud og spise af havet. Og så samtidig også fortælle noget om denne produktion, der måske er her. Der er mange ting, der er vigtige at vide. Den ene ting, vi har med muslinger, det er jo, hvis der har været gift i alle opkomstninger, at de her muslinger bliver giftige, og man ikke kan spise dem og sådan noget, men også det her med, at de fleste makroalger, vi har, dem kan vi faktisk spise alle sammen. Der er ikke rigtig nogen, der som sådan er giftige. Man kan få lidt så meget i blodet, hvis vi spiser nogle af dem og så videre. Og det har jeg så kørt et projekt med her, hvor jeg så har gjort undervisningen op til 39 her. Og så har jeg sejlet ud med eleverne, så har jeg været ude og samle tang ind. Og så har jeg haft en havkok. Så har vi sådan en food science lokale, hvor eleverne så har lavet retter med tang og muslinger og de her krabber, de nu har samlet ind. Og på den måde så prøver jeg at gøre det så lidt mere nærværende for eleverne, og lidt mere, hvad det betyder for mig selv. Og også nogle løsninger på deres fremtid, man kan sige. Vi snakker selvfølgelig også om, hvilke muligheder er der i at skal spise, altså høste mere mad fra havet. Og jeg har lige et billede her fra, hvor de var nede og lavede mad i vores food science lokale. Og en af de ting, vi lavede, det var strandkrabber, vi lavede en krabbebiskade. Og der var lidt fisk. Fisken havde vi så købt ind, men, og laksesalaten hernede, der var også masser af tang i, selvfølgelig. Som eleverne havde været ude og samle ind. Og så kan I lige se I nede bagved her, vores food science lokale, så ser jeg bagved, der står ølfystage, det er altså også det rum, kan man sige. Men det er en ret god idé at have et lokale på gymnasiet, hvor man kan sige, hvor vi kan lave madting, altså lave noget food science ting. Der er mange muligheder, vi kan lave dernede, som så er selvfølgelig er skilt fra laboratoriet. Den undervisning, jeg laver på min marinegruppe, det er frivillig undervisning. Altså marinegruppen er frivillig. Det betyder, at det er en gruppe af elever, som er interesseret i marinebiologi, og melder sig til den her gruppe, de skal søge om at være med. Det er en undervisning, hvor de bliver taget ud af den normale undervisning. Det betyder, at her i uge 43, der skal de så være væk en hel uge. Og det er altså elever fra 2. og 3. G og fra blandt andet studierammer. Og det betyder, at de elever, vi så kan bruge i marinegruppen, det bliver nødt til at være nogle elever, som kan læse det næste uges normale pensum op, fordi de går glip af en uges lunde. Så den er sådan lidt elitær, kan man sige. Det giver til gengæld nogle fordele, selvfølgelig at det er dygtige elever, men også den her undervisning, at det er åbent for alle, det gør jo, at det bliver sådan en fri og uforpligtende undervisning fra min side. Jeg behøver ikke at tænke på læreplaner og andre ting, altså jeg kan fokusere på det, der er interessant og sjovt og sådan noget. Vi har en ret anden slagside, kan man sige, sådan, det er så relativt dårligt på min skole. Forestil al den tid, jeg bruger på marinegruppens undervisning, den er der ikke taxameterpenge, der taler for. De bliver taget ud af sådan en undervisning. Der er jo ikke nogen andre hold, der er ikke andre, man kan ikke spare ikke lære for andre i andre områder. Man kan selvfølgelig sige, at når jeg laver de her temaundervisninger, så der er selvfølgelig en rationalisering i det. I og med, at de alle sammen, at de andre lærere skal jo ikke sidde og forberede deres økologiundervisning. Hvis så kører vi så i marinbiologi. Der bliver der selvfølgelig nogle ting der. Men anden ulempe ved det er så også, at eleverne får ingen kredit for undervisning. Og det andet, jeg havde tænkt, jeg kunne gøre, det var, at jeg kunne lave et marinbiologi på B-niveau. Og så leve op til biologis læreplan for B-niveau, og så kunne det være et valgfag. Og det er sådan noget, jeg overvejer at gøre, og måske en blanding af begge dele. Men det betyder altså, at jeg får lidt bedre økonomi i skolen, fordi så bliver det jo et valgfag, der er helt i timen, og jeg får også nogle timer i skemaet, der bliver skemalagt. Det betyder også lidt nemmere. Når man skal snakke om det om opfølgning af læreplanen for biologi B, om det er et problem, der er læreplanen for biologi heldigvis, eller den er ikke særlig sådan kanoniseret, som den er i andre fag.
det er bare sådan overordnet emner. Du kan se, hvordan den var beskrevet for økologidelen. Og jeg ville kunne dække en, sådan have marinbiologiske emner måske på 85, næsten 90% af det læreplan, det er de metoder, man kan bruge. Kan man sagtens lave marinbiologisk på den ene eller anden. Og den anden mulighed, det var, at man kunne lave en marinbiologisk studieretning, som jeg ved, CPH de vil indgive til næste år her. Og så virkelig udfolde den her studieretningstankegang. Jeg ved ikke, om mange af jer er bekendt med studieretningsgymnasiet, men det er sådan den reform, vi har nu, som er cirka 5 år gammel, og nu bliver det selvfølgelig, der kommer en ny reform her, så må vi se, hvad der sker. Men som marinbiologi som studieretning, det passer rigtig godt ind i den her tankegang omkring studieretning. Det er virkelig måske mere det, man havde tænkt sig fra starten af. At lave den type studieretninger frem for at have studieretninger med engelsk, samfundsfag og psykologi, og måske matematik, hvis man er heldig. Og så prøve at lave en studieretningsidentitet i de fag, det er relativt svært. Der kunne marinbiologi være en glimrende bud. Det var lysskud her, og de kører altså tiltrækker elever fra hele landet. Så en lille smule gear. Hvad skal kræve det for at køre sådan noget her? Altså, så vil jeg sige, at det er faktisk ikke så meget. Man kan godt nøjes med den nette udgave deroppe, både der kan maske snor og måske svømmefødder. Ofte så er det faktisk ikke nødvendigt med svømmefødder, når meget ved at lave. Det er nok bare våddragter. Katrin snakkede, jeg kom til at tænke på, at du snakker om det der med det her farlige hav, ikke? Den løser jeg med våddragterne, fordi så løber de jo løftet op, så de flyder. Eleverne er sikre, og den holder dem også varm. Og de kommer op og trækker det, og så giver dem en maske på, så kan de også se under vand. Så har jeg alligevel gjort havet tilgængeligt. Det er ikke, det vil ikke være en stor udgift for nogle gymnasier. Det vil koste 25 til 30.000 for sådan et sæt. Og jeg har nu haft mit sæt med våddragter og snorker og masker, det har jeg haft i en 3-4 år, og de er, hvis man køber sådan et endeligt mærke, så er de meget superlige våddragter. Så det er altså en relativt lille mistænk, når man tænker på, hvad laboratorieudstyr eller andet ellers for. Det er jo ikke andet end en 3-4-5 ELISA-sæt måske til en biologiklasse der. Men man kan også gå lidt op i graderne, som jeg har gjort. Det er for eksempel jeg har en ribåd, og jeg har også skubesæt, så jeg kan undervise og give dykkercertifikater. Det er specielt maringruppen, jeg kører det i, men jeg kører det også i nogle andre hold, når vi laver det på den måde. Og så videre. Der, når man så skal ud og sejle, så bliver der lige en ting med sikkerhedsinstruks, men der er rimelig gode vejledninger inde på Søfartsstyrelsens hjemmeside om, hvordan man skal gøre det i dag. Der er bare lige ting, de ikke kan svare på, men jeg har spurgt dem, og men det er en anden historie. Det er i hvert fald sikkerhedsinstruksen der. Hvis man har en båd, der har mindre end 135 heste, så er det ret nemt. Mit aller sidste oplæg, og det kan måske blive hen til diskussionen til sidst, det er, hvordan kan vi få marinbiologi til at blive mere attraktivt for at vælge for biologierne som emne, når man skal undervise i marinbiologi. Og der har jeg idé om at starte et projekt omkring marinbiologi.dk, som jeg tænker skal være en undervisningsplatform for marinbiologi. Den skal indeholde undervisningsmateriale selvfølgelig til gymnasieundervisning fra C til A-niveau, som sådan en slags e-bog, hvis I kender det. Der skal også være de marinbiologiske skoletjenesters undervisningstilbud derinde på, så man kan se, at hvis man laver gør det forløb, så kan man komme ud og besøge. For eksempel, og Michael op i Løsningsgrader, så kan han vise, hvad kan vi lave af konkrete undersøgelser af et økosystem, så behøver læreren ikke skal forholde sig til det konkrete undersøgelse, så vil jeg tage ud med Michael, og så ligger undersøgelsesmaterialet derinde. Og der kunne man også lave en masse med forskningsudledning og andre ting på den her
hjemmeside. Og det mit oplæg er her, det er, at det projekt, jeg gerne vil have defineret, og hvis nogen af jer, der er interesseret i at give et indspark til det, så må jeg gerne kontakte mig her bagefter, hvordan vi gør det. Så man kan få lavet et detaljeret beskrivelse af projektet og lave et budget for det og forsøge nogle penge til det. Jeg har i hvert fald relativt gode erfaringer med at søge midler til sådan nogle projekter her. Så det vil være mit oplæg til diskussion. Ja.